Hej, jeg hedder Jamie. Jeg studerer teologi på Menighedsfakultetet, og det har jeg gjort i snart 3 år. Jeg valgte at læse teologi, fordi at jeg brænder for Bibelen. Jeg elsker at studere, jeg elsker at nørde og lære mere om, hvor dyb Bibelen er og kende til dens historiske kontekst. Desuden er det også lidt bladret at kunne læse den på græsk. Jeg læser teologi, fordi jeg tænker, at jeg gerne vil være præst på et tidspunkt. Jeg kommer selv i en frikirkelig baggrund, og derfor tænker jeg også, at jeg vil være præst i en frikirke på et tidspunkt. Så er det måske mærkeligt, at jeg valgte at gå på en luthersk skole. Men for mig så er det bare en fordel, fordi så ser jeg ofte tingene fra en anden vinkel end mine medstuderende og mine lærere, og vi kan få nogle gode diskussioner, nogle gode snakke. Og jeg får input fra forskellige synsvinkler. Så det er blandt andet derfor, at jeg elsker at studere på MF.